Fredag den 22. november gæstede Lene Siel med orkester Klosterkirken, og hun havde en lille overraskelse med. For længst en gang i Bethlehem har Bibelen fortalt, fødtes der en lille dreng, og Jesus blev han kaldt. Efter koncerten fik vi lejlighed til at stille Lene Siel nogle spørgsmål, og der kunne hun også uddybe, hvad det var for en lille hemmelighed, hun havde med, da hun skulle synge i Klosterkirken. Jeg var i hvert fald ikke helt alene på scenen. Jeg havde jo mine store døtre med til at være med til at skabe julestemning. Vi skal ud på nogle lidt flere herefter. Så jeg tænkte, at det var lidt bonus for dem på Nykøbing, for det var egentlig ikke meningen, de skulle med, men nu var det ligesom kørt i stilling, så kunne de jo lige så godt være med hernede også. Og det var det første sted, de var med at spille her i dag og synge? Ja, det var nemlig. Ja. Det var premiere. Men de er jo vokset op med sang, fået din med modermælken, går jeg ud fra, for du har jo altså sunget også fra, du var i deres alder og endnu yngre. Jamen det er rigtigt, altså de har egentlig altid sunget og altid egentlig været med rundt på koncerterne, fra de var helt små. Jeg tror ikke, de har været mere end 3-4 år, hvor da jeg var rundt på de store turnéer i Jylland og Fyn og Sjælland, så synes jeg, det var svært at lade dem blive hjemme, så vi havde det med, og en barnepige og mormor, og så havde vi sådan et sommerhus, vi ligesom havde sådan centralt, som vi havde lejet, og så kunne vi køre ud derfra. Så ja, de har været med og ude i omklædningsrummet og tøffet rundt, så det må man sige i modermælken. Du er selv vokset op i en musikalsk familie. Du kommer jo fra Nordjylland og begyndte jo at synge altså en tidlig alder. Hvordan kom det i stand, at du skulle blive sanger? Jeg tror, at jeg var ikke mere end 5, første gang jeg var med ud at synge med min far og min storesøster. Og vi havde sådan en lille familieting op i det nordjyske, som egentlig bare startede helt tilfældigt med, at jeg havde en tante på gigplejehjemmet. Tante Carla, som min café er hernede på Marielyst, er opkaldt efter. Så skulle de have noget underholdning på plejehjemmet der, og så spurgte de min far, hvor han er musiker, om ikke han kunne sætte noget i stand. Og så blev det til, at min søster og mig skulle med min far synge for de ældre. Og så siden da, så var der andre, der gerne ville have det også, så bredte det sig sådan lidt som ringe i vandet. Så jeg har faktisk været ude og optræde sådan ret egentlig seriøst fra 5. Det er jo flot, må man sige. Hvornår udgav du din første plade? Det var vel CD på det tidspunkt, der var kommet frem der. Jeg nåede lige at få en faktisk LP-vinyl. Mm. Ja, og den udkom i 91, den første. Og så tror jeg, at nummer 2 kom i 93. Og så havde jeg en 3'er og en jule-CD i 94. Mm. Og så kom den min favoritter i 96, som solgte helt vildt meget. Og det var da jeg sådan rigtig slog igennem. Men altså egentlig, jeg var heldig at lande hos et pladselskab, som havde fingeren lidt på pulsen for, hvad der manglede og hvor jeg skulle hen. Og så det gik egentlig sådan fornuftigt fra start af, så der har jeg været privilegeret. Ja, netop det, nu nævner du min favoritter, som jo solgte 3-dobbelt platin. Jeg mener, det var 190.000, den nåede op på at sælge. Så, og det var den, hvor du blandt andet også sang noget duet med John Denver. Men det er rigtigt. Ja, og der var også med Richard Clayderman, som lavede balladen på Atlane, var også med på den CD. Så ja, det var jo lidt fantastisk og lidt et skub, for egentlig var jeg nok den første herhjemme, der var ude at synge med så stort et navn. Og det er klart, det har været med til at hype CD'en og også været med til at gøre opmærksom på, hvem jeg var. Så det var helt klart en appelsin, der faldt ned i turbanden der. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer. It wants to show you more. And even though you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through.
Hvordan kommer sådan noget i stand, at man får aftaler, at man kan synge med sådan nogle store verdensstjerner? Altså lige det med John Denver, det var, at de skulle bruge en skandinavisk sangerinde til at være med på hans skandinaviske CD. Og der fik han tre at vælge imellem. Og der var jeg så bare heldig, at valget faldt på mig. Og så er det klart, at når du så først har sunget med en, jamen så er det nemmere at få adgang til andre også. Og dengang i 90'erne, der toppede du jo hitlisterne, så det var jo alle steder, du blev spillet. Og jeg lavede selv lokalradio på det tidspunkt, og der ved jeg, at vi kørte nogle lytterprogrammer, hvor vi spillede meget af din musik. Så jeg har også ikke vokset op, men i hvert fald hørt din musik i mine yngre dage. Jeg mener, det er 14 albums, du har udgivet i alt, er det korrekt? Jo, det er nemlig 14, jeg har udgivet i alt. Og du arbejder også på noget nu? Ja, jeg er lige så stille i gang med at samle sammen til et nyt materiale. I dag er det jo lidt anderledes. CD-markedet er jo lidt skrøbeligt, så nogle gange tager det lidt længere tid at få det hele skruet sammen. Men jeg er lige så stille i gang. Så du vil stadigvæk udgive det på CD, men ellers er det jo streaming i dag, det foregår på? Altså, ja, jeg tror, at de fleste laver egentlig en fysisk CD også, som de har med ude, når de har koncerter. Men så kører det meste salg alligevel digitalt, selvom man har en fysisk CD. Men det gør jo, at der er ikke de samme penge i det længere, og min CD har jo altid kostet faktisk ret mange penge at lave. Så det er svært lidt for mig at finde ud af, hvad gør jeg nu, for at jeg bevarer niveauet, men hvor at det hænger sammen økonomisk. Så det er egentlig det, jeg roder lidt med nu og finde ud af, hvordan jeg skal skrue det sammen. Og du har jo her i nogle år ikke sunget så meget, holdt dig lidt i baggrunden, og der startede du så op på Marielyst med en café, som hed Tante Carla. Kan du fortælle lidt om det? Det kan jeg godt. Men jeg har egentlig sunget lige så meget, selvom jeg har haft Tante Carla, men jeg har været lidt mere usynlig netop, fordi jeg ikke har været ude med nogle CD'er. Og så har jeg haft en periode, hvor jeg måske har haft lidt brug for at trække mig lidt tilbage, efter at have været i gang i rigtig mange år. Men jeg har egentlig haft lige så mange koncerter, som jeg altid har haft. Men Tante Carla, det startede faktisk med, at altså jeg kommer jo ud af en restaurationsfamilie. Min far er musiker, og de havde også et stort dansespillested oppe i Sæby. Fra jeg var helt lille, og den havde de 22 år, så det ligger mig også i blodet det. Men jeg synes, der manglede et godt kaffested nede for Marielyst. Og vi har sommerhus dernede. Og så tænkte jeg, så må jeg lave det selv. Så det er simpelthen, fordi du kom på Marielyst, du kendte området, og så mente, der skulle være et kaffested? Ja, det skulle være et sted, hvor man går ind og får en rigtig kaffe, der var lavet, du ved, altså med en god bønne, og sådan sidde i nogle andre, måske lidt rolige og hyggelige omgivelser. Jeg elsker Marielyst og alt, hvad der er dernede, men jeg synes lige, det manglede. Og så tænkte jeg, at det kom ikke, og nu har vi haft sommerhus dernede i 25 år, og så tænkte jeg, så åbner jeg et sted selv. Og det har du så kørt her nu i fire sæsoner. Nu har du så forpagtet det ud for at få mere tid til. Er det sangkarrieren igen, du vil give en ekstra skalle der? Ja, altså det var bare lidt svært. Altså, du kan køre det pres i en årrække, og det har jeg så gjort i fire år nu. Og der kunne jeg så bare mærke, at det var hårdt at ligge og køre fra København til Marielyst til Jylland og spille hjem til København. Jeg synes, jeg sad i den bil hele tiden. Og jeg er jo ikke helt ung længere, og kroppen begyndte faktisk at reagere lidt på, at jeg sad så meget i bilen. Og så nu har jeg lige halvanden år, hvor jeg lige har et lille frirum, og så ser vi. Men jeg er så glad for det også dernede, at det er faktisk svært for mig at slippe det, for jeg nyder lidt at bruge den tid af mig selv også. Og så lige her til sidst, lad os lige runde af omkring her med Klosterkirken, fordi ja, som du sagde, så er det jo ikke første gang, du har sunget her i kirken. Hvornår har du sidst gæstet byen? Jeg synes, de sagde, at det er faktisk også turistforeningen, der havde lavet det i 2015 ved en sommerkoncert. Men jeg har været her, altså, jeg tror faktisk, Julie og Mille ikke var mere end 3 og 4 første gang, så det er cirka 20 år siden, jeg første gang var at synge i Klosterkirken. Ja. Og vi kan altså så i den kommende fremtid forvente, at du sender et album på gaden igen. Hvad bliver det for noget musik, der kommer på den plade? Jamen altså, egentlig havde jeg ved det faktisk ikke sådan helt. Jeg har nemlig Julie, så jeg vil gerne lave noget nyt musik den her gang, men blande lidt med noget af det, jeg har lavet før. Det er det, jeg kan mærke nogle gange, når jeg kommer ud. Jeg mangler, altså folk spørger efter mine CD'er. For mange år siden havde det været fint. Min situation er den, at alle mine CD'er er udgået fra lager. Og det kan man sige, for da der var gang i CD-salget, var det top, fordi så var alt ude. Mm. Det er ikke så top nu, fordi at du kan faktisk ikke få en CD med en sil fysisk. Det er umuligt. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at få lov til, at der er to pladeselskaber, der sidder med rettighederne, og få lov til at plukke lidt af nogle af de gamle, og også lave en hel CD, sådan så der er en fysisk CD med de sange, som folk spørger på. Der er mange, der egentlig stadigvæk gerne vil have en CD, i hvert fald mit publikum, som er mere modent. Så det er et projekt, og så et andet projekt er også at lave en ny CD med nykomponerede sange, for det har jeg ikke gjort så meget. Så det må vi jo afvente at se. Ja, det må vi afvente at se.
Du skal i hvert fald have mange tak, for du lige kunne tage dig tid til en lille snak her. Tak skal du have, og held og lykke med fremtiden. Tak skal du have. Tusind tak. Klosterkirken var fyldt til sidste plads, og det var Nykøbing Falster Turistforening, som havde arrangeret koncerten med Lene Siel og hendes to døtre.